Velkommen til den her lille meditation, der handler om at finde sin indre styrke. Styrke har ret lidt med ydre omstændigheder at gøre, og den ydre verden, som vi godt kunne tænke os at kontrollere eller have en fornemmelse af, havde et eller andet særligt blik på os. Men den styrke, vi skal arbejde med i denne her meditation, den kommer indefra. Og den handler allermest om at være i stand til at gøre plads til alt det, der opstår af følelser, eller tanker, eller fornemmelser i kroppen, på bagkant af det, jeg nu engang synes, jeg skal have styrke til. Det kan være, det er en samtale, du skal tage. Det kan være, det er en handling, du skal udføre. Et job, du gerne vil søge, eller noget, du gerne vil sige til nogle særlige mennesker. Det er ikke så vigtigt, hvad det er. Det, der er vigtigt, er, at vi kommer lidt ind og mærker det sted, hvor vi kan holde os selv, uanset hvad udfaldet er. Uanset hvad udfaldet af den samtale bliver, eller den ansøgning, du gerne vil sende, eller den handling, du gerne vil udføre. Så er der jo en eller anden form for efterspil. Ikke med den ydre verden, men når du kommer hjem til dig selv. Hvad er konsekvensen inde i hos dig, hvis du lykkedes eller ikke lykkedes? Hvad sker der så? Og det er det, vi skal komme lidt nærmere i dag. Men først vil jeg lige invitere dig til at sætte dig et sted, hvor du ikke bliver forstyrret. Du må også gerne ligge ned. Det, der er vigtigt, det er, at du finder en stilling, som du synes er behagelig, som du kan hvile i, sådan så det ikke er kroppen på den måde, der tager dit fokus. Det kan godt være lidt svært at finde, og man kan godt have lidt uro i kroppen, så flyt dig bare lidt rundt for at finde sådan den gode måde at enten sidde eller ligge på. Hvis det er svært at finde, så kan det også godt have noget at gøre med, at dit hoved, dit sind allerede nu synes, at den her øvelse er en lille smule ildevarslende i sig selv, så den gerne vil have dig til at have fokus et andet sted hen. Det kan også være, at den gerne vil have dig til at lave noget helt andet, at der er noget på din to-do-liste, som er vigtigere end det her, eller sådan, der er noget i dig, der trækker, som får dig til at bevare en uro, som så godt kan sætte sig lidt fysisk. Hvis det bliver ved, så se om du kan rumme og være med den. Eventuelt lige starte med at finde ud af, hvor den sidder henne i systemet. Er det i maven? Er det i brystkassen? Er det i halsen? Skuldrene? Er det en spænding, eller er det en bevægelse? Sådan en følelse af, at energi bevæger sig på en speciel måde, som føles ubehagelig for dit system. Så se om du lige nu kan nøjes med at registrere, hvordan den opfører sig, og hvordan det føles at have den i kroppen, og se om du måske kan invitere den til at bare være der lige nu. Det første, du skal gøre, det er at mærke dit underlag, enten under fødderne og under ballerne, hvis du sidder, eller på hele din bagside, hvis du ligger ned. Se om du på udåndinger kan nærmest blive tungere og connecte endnu mere med underlaget. Mærk, at det holder dig, bærer dig. Hvis det føles naturligt, så se om du kan sætte lyd på dine udåndinger og gøre dem en anelse længere.
Det er ikke meget, der skal til for nogle gange, at man føler sig mere afslappet. Og hvis vi skal arbejde med det her styrke, finde ud af, hvordan er det, jeg føler mig mere styrket, mere stærk. Ikke sådan fysisk, men i mit sind. Så handler det først og fremmest om at kunne rumme sig selv. Kunne rumme fejltrin eller store følelser. Og stadigvæk synes, man har en berettigelse i verden. For styrke handler ikke om at gå ud i verden uden frygt, men at man kan gå derud på trods af frygt. Så det vil sige, at jeg finder styrken i at være med den følelse, jeg nu engang har. Rumme, at den bor i mit system, mere end det handler om at undertrykke dem eller få dem til at forsvinde. Så det vi skal kigge på i dag, det er at få gjort den beholder, vi har indeni, robust nok eller styrket nok til, at vi kan rumme os selv med alt det, vi er, det vi er gode til, det vi ikke er gode til, det vi synes er svært, det vi synes er ubehageligt. Måske er du allerede, da du lagde dig eller satte dig, mærket den her uro i systemet. Og måske tog du imod invitationen til at være lidt med den. Det er den følelse, vi skal øve os lidt i. Vi har det med tit at ville forsvinde fra de følelser, vi har. Eller for de opmærksomheder i kroppen, vi har. Der er en eller anden særlig energi eller svingning eller fornemmelse i kroppen, vi ikke er særlig begejstrede for at have. Det kan fx være, hvis man har sommerfugle i maven, eller man har uro på den der frygtsomme måde, angstprægede måde. Den har et fysiologisk aftryk på os, som vi helst ikke vil bede om. Og derfor så gør vi alt, hvad vi kan for at undgå det. Men hvis nu vi lige øver os herinde i det her rum på at være med den. Vide, at den ikke er alt omsluttende, men at den kan opstå, og den kan forsvinde igen, uden at vi behøver at gøre noget som helst. Så lige nu vil jeg invitere dig til at tænke på det scenarie, eller et af de scenarier, der har gjort, at du tænkte, at du havde brug for noget styrke. Hvor er det, du bliver usikker eller utryg? Og når du har fundet det scenarie, prøv at finde ud af, hvad det er ved den, som du tænker, du ikke har styrken til. Eller sådan, hvad er det for en fornemmelse, du gerne vil overvinde? Er det skam? Det er frygt? Angst? Sorg? Se om du kan finde ud af, hvad det er for en følelse, som helst ikke må opstå. Se om du kan komme i tanke om et scenarie, hvor den ville opstå. Hvordan skulle det, du skal udrette eller udføre, eller tænke om dig selv, hvordan ser scenariet ud, hvis det ifølge dig skulle gå galt, og du skulle mærke nogle af de følelser der, som du ikke har lyst til. Hvis det fremkalder en følelse i dit system,
Så se om du også kan mærke den. Find ud af, hvad er det for en kvalitet, den har. Hvad er det for en... Har den en farve, eller en struktur? En bevægelse? Er det en hurtig følelse, en hurtig energi, eller er den træg og langsom? Er den stille og tung, eller svævende og let? I stedet for at få følelsen til at forsvinde, så skal du prøve at se, om du kan gøre resten af din energi endnu større, så den bare kan rumme, at følelsen er derinde. Så se, om du kan få kontakt til alt det udenom den her følelse. Så det nærmest kan pakke sig rundt om følelsen. Alt det andet, du er. Og selvom det ikke giver en fornemmelse af, at følelsen faktisk nærmest fortager sig en lille smule. Af bare at blive rummet, blive opdaget, blive holdt. Når vi finder den her, for mig er det næsten en superkraft, at kunne holde sine egne følelser på den her måde, så er der ikke meget, vi ikke kan rumme eller udsætte os selv for, og stadigvæk, overleve bagefter. Og den bevidsthed om, at vi kan holde vores følelser, vi kan rumme dem, den bevidsthed, den kan hjælpe os til at tage modige skridt, føle os styrket, fordi der ikke er noget sted, hvor vi ikke kan gå hen med det bagefter. Det, der gør, at vi føler os svage, det er, at andre ude i verden, mennesker eller situationer eller andres handlinger, påvirker os, og at vi ikke er i stand til at håndtere det. Men jo mere vi får følelsen af at kunne håndtere det, som vi gør lige nu, jo mindre indflydelse har omgivelserne på os på sigt. Vi bliver selvfølgelig trigget i situationerne, men vi ved, at vi kan komme hjem og sidde her og bare mærke de følelser, der er. Og jo mere vi gør den øvelse, jo mere mærker vi styrken i os selv. Her det sidste stykke tid af den her meditation, der vil jeg bare lade dig få plads til at mærke følelser. Det kan være, at det er første gang, du hører den, ikke lige nødvendigvis har noget, du er trigget af. Så kan du komme tilbage til den her meditation på andre tidspunkter, hvor der er noget i dit system, som du har brug for at holde og rumme og mærke og gøre plads til. Se om du i første omgang kan lokalisere den. Hvor sidder den henne, følelsen? Hvad er dens kvalitet? Hvad er den lavet af? Det kan være alt fra følelsen af sand eller damp eller alt du kan komme i tanke om, som på en eller anden måde kan beskrive den. Og se om den har en farve og en bevægelse, som du kan identificere. Og når du har fundet følelsen, så se igen, om du kan udvide alt det der andet, du er udenom det. Bare lad det blive så stort som muligt. Gå ud over kroppen og nærmest danne sådan en hel kugle omkring dig. Du kan prøve at se, om du kan skrue op for intensiteten af den kugle af omsorg udenfor. Forestil dig en volumenknap, som du justerer styrken på.
og mærker, hvordan den bliver større, stærkere. Det er som sagt ikke meningen, at den følelse, du forsøger at rumme, skal forsvinde. Det er bare meningen, at den bliver rummet, som om du har en kæmpestor kugle af omsorg udenom, som bare accepterer, at den følelse, du nu engang har fundet, også er der. Men at du er så meget mere end lige der. Inden vi slutter for i dag, så synes jeg lige, at du skal klappe dig selv lidt på skulderen for at have lavet det her stykke indre arbejde. Det er ikke altid super nemt, men det er helt sikkert noget af det allerbedste, vi kan gøre for vores eget system. Det er som om, at vi både kan finde styrke derinde og mindre ensomhed, fordi ensomhed er ikke altid nødvendigvis en følelse af at være alene eller uden andre mennesker, men ensomhed er ofte en følelse af at have forladt sig selv, eller ikke kunne rumme sig selv, ikke vil være ved sig selv. Så at lave en øvelse som den her er klart en af dem, som i min bog har den allerstørste effekt på vores trivsel, vores indre miljø. Så godt gået. Og jeg håber, vi høres ved igen.